Velkommen til endnu en episode af Minecraft, hvor vi skal i gang med at lave noget, jeg skal i gang med at mine noget mere. Faktisk, så har jeg også været lidt i gang, når jeg ikke har optaget, men ja, det håber jeg selvfølgelig ikke, det gør noget blandt jer. Men det er jo ellers bare at gå i gang med mine. Ja, godt. Så kan vi begynde at tage på det. Hvad nu det hedder? Nu skal jeg lige komme på det igen. Jeg tror også jeg vil tage at begynde at spille noget Team Fortress, hvis jeg lige kan få det til at virke. Så det er også godt til det. Så kommer der også nogle Team Fortress episoder. Det regner jeg i hvert fald med, at de kommer her i hvert fald snart. Så ja. Men jeg skal op og stille. Vi kan lige så godt lige gå nok. Så begynder der at komme mere jord, end der er sten. Jeg kan egentlig ikke rigtig forstå det. Der burde komme mere sten, end der er jord. Ja, så var jeg så op efter en tralala. Fast med jeg er træt af, at jeg skal hoppe op. Så jeg har fået en hest til at stå der, men ja, de gad mig ikke rigtig, kan man vel sige. Jeg har også fået noget hjerter med, som I kan se. Det er slet ikke noget. Nej, ikke lige. Det skal ikke gøre noget. Jeg skal snart ud af at jeg skal snart ud af at fælde noget mere træ. Og jeg skal vist have sat noget hegn på her, fordi jeg sagde der det med, jeg det må jeg prøve på at lade være med. Godt, så er jeg ved at være sådan ret langt nede, i hvert fald i den her omgang. Så ja. Ja, egentlig så forresten, jeg kan også godt anbefale nogle andre videoer. Hus Andreas og DJ Twist og Hus Twist. Ja, det er ja. Jeg kan ikke forstå hvorfor. Ja, endelig begynder der at komme meget sten. Det kan så være nu. Selvom der stadigvæk er sådan ret meget jord. Men det er for det meste kun på væggen. Så ja. Det vil være godt færdigt. Der. Det er nok en af de bedste metoder, jeg nogensinde har fundet ud af. Eller jeg nogensinde har fået at vide og sådan noget. Ja. Den er rigtig god, i stedet for bare at grave en lige tunnel. Sådan så det er egentlig bare, sådan som jeg gør her. Eller 2 takker. Så kan jeg simpelthen tage en hel firkant. Det er jeg meget glad for, at jeg fandt ud af. Det er i hvert fald en god metode. Jada! Woohoo! Jackpot! Der er den med jackpot i dag. Sådan der. Så tror jeg, vi er ved at være på rette vej. Sådan.
Og der kommer også nogle CSS, Counter-Strike videoer og nogle Farming Simulator videoer og noget. Der kommer også lidt af hvert. Nå. Vi ses, YouTube. Hej.